Jeg må herefter betragtes som øens dommer og politidirektør. Hvis den tanke, at jeg skulle stige så højt, nogensinde kunne være faldet mig ind, ville den sikkert have modet mig frygtelig. Men nu er der ingen vej udenom. Jeg må tage imod disse tillidserhverv og flere til. Jeg er alene på øen nu. Helt alene. Det kan umuligt have været en naturlig død, og så selvmord kan udelukkes, der står og sidder på ryggen. Derfor må sagen efterforskes som et mord. Are we the last living souls? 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 Jeg kan med sikkerhed sige, at ingen har rejst til eller fra øen den seneste uge. Jeg prøver at rekonstruere mine samtaler med offeret for at finde frem til et motiv for mordet. Indtil videre er det eneste, jeg kan komme i tanke om følgende. Vi bliver ensomme herude. Tror du, det er det rigtige, vi har valgt? Jamen, vi har da alt, hvad vi skal bruge. Hvorfor skulle vi dog forlade øen? Ja, det har du selvfølgelig ret i. Jeg vil nok overveje, om jeg vil være her hele mit liv. Man kan tage fastslå, at offeret havde planer om at forlade øen, men om det har forbindelse til mordet er tvivlsomt. Nu nærmer jeg mig måske vejens ende i mit arbejde som politidirektør. Sporene peger i hvert fald i en meget entydig retning. Ro i salen! De er sigtet efter paragraf 1 i øens straffelov. Hvis man bevidst slår andre ihjel, straffes det ved døden. Vil den sigtede erklære sig skyldig? Nej, høje dommer. Vil den anklagede fremføre sin sag? Okay. Hvornår så du sidst den dræbte i livet? For 3 dage siden, da jeg var til at sove ved siden af ham. Da jeg vågnede, fandt jeg ham død. Jeg kontaktede straks politidirektøren. Dommer, jeg vil gerne indkalde mit første vidne. Må jeg bede politidirektøren om at træde frem? Ærede dommer, jeg ankom til gerningsstedet den pågældende morgen. Jeg kunne med det samme konstatere, at der var tale om mord. Jeg har derefter den forløbende uge undersøgt gerningsstedet for spor, men har kun fundet spor fra offeret og offerets samlever, den sigtede i denne sag. Har du andre beviser i sagen, der kan have relevans? Jeg har tidligere haft samtale med offeret, hvor han udtrykte, at han gerne vil forlade øen. Det kunne være, fordi han havde mistanke om det forestående mord, men det der er dog meget tvivlsomt. Alt min efterforskning peger derfor mod sigtet, da han er den eneste, der har haft adgang til offeret omkring mordet. Kan sigtet på nogen måde føre bevis for, at han ikke var til stede? Nej, høje dommer. Kan sigtet på nogen måde bevise, at der er andre til stede den pågældende nat? Nej, høje dommer. Du dømmes på baggrund af det fremførte bevismateriale efter lovens første paragraf til død ved hængning.